Goddag og velkommen til Mikonomi.dk. Vi vil i følgende klip vise dig, hvordan du tager et forbrugslån. Vi har på Mikonomi.dk gjort det nemt for dig at finde netop det lån, der passer til dine lånebehov. Efter du har fundet det lån, der passer til dig, sender vi dig nemt og hurtigt videre til den pågældende låneudbyder. Det vil sige, at du ikke låner pengene direkte igennem Mikonomi, men i stedet igennem en af vores samarbejdspartnere. Ønsker du ikke at tage et forbrugslån, kan du i fanen penge i stedet vælge en af de andre låneformer. Det første du skal gøre er at angive dine søgekriterier. Her kan du vælge en beløbsstørrelse og din alder. Vi har på Mikonomi gjort det nemt for dig, så du hurtigt kan se virksomhedens lånebeløb, tilbagebetaling, rentesats og svartid. Du kan ved at klikke på flere oplysninger læse om de forskellige fordele og krav ved den enkelte bank. Ruller du længere ned på siden, kan du læse mere om forbrugslån. På den måde ruster du dig selv godt til at træffe den rigtige beslutning. Længere oppe på siden kan du ligeledes læse mere om vores samarbejdspartnere, og vi har i dette tilfælde valgt at tage udgangspunkt i Santander Consumer Bank. Ved at trykke på knappen Lån nu, sender vi dig direkte over til samarbejdspartnerens hjemmeside. På denne side kan man ændre ved lånebehovet eller løbetiden for lånet. Som du kan se øverst, ændrer det på den månedlige ydelse. Efter vi har valgt de rigtige indstillinger, trykker vi videre. Næste trin er at udfylde kontakt- og personoplysninger omkring dig selv. Det første du skal være opmærksom på er din civilstatus, og herefter skal du registrere om du er medlem af RKI. Herefter skal du udfylde nogle personlige kontaktoplysninger omkring dig selv, herunder CPR-nummer, adresse, telefonnummer og andre kontaktmuligheder. Det sidste du skal udfylde på denne side omhandler dine leveforhold. Denne side omhandler din egen økonomi. Herunder skal du blandt andet udfylde din beskæftigelse og hvor længe du har været medlem af en A-kasse. Videre skal du indtaste nogle økonomiske oplysninger omkring dig selv, herunder blandt andet din indkomst før skat og efter skat. Det sidste omhandler gældsforhold og det månedlige rådighedsbeløb i husstand. I tredje trin af låneprocessen skal du angive lånets formål. Du skal ligeledes angive dit registrerings- og kontonummer. Ønsker du at tegne en SAFE-forsikring til dit lån, kan du krydse af i boksen nedenfor. Ønsker du ligeledes at læse mere om, hvad en SAFE-forsikring er, kan du trykke på knappen her. Sidste punkt inden godkendelsen er at give dit samtykke til dette lån. Det gør du ved at acceptere den pågældende banks betingelser. Sidste trin er at indtaste dine NemID-oplysninger og bekræfte. Herefter skal du blot vente på, at banken kontakter dig med et tilbud. Nu du er i gang, kan du med fordel tjekke op på dine forsikringer. Det gør du ved at gå ind på fanen Forsikringer på Mikonomi.dk.